Nu bliver kufferten pakket, og jeg tager afsted. Tag snorkel og badshorts og butterfly med. For turen går nu til min efterlivskyst. Jeg rejser klar selv, om jeg ikke har lyst. Min spøgelseslivsgnist er slukt. Ja, turen går lugt til Hjemsøe Bug. Har gisklapper på, men det her er en gru. Det strand efter liv er umuligt at sluge. Den skæbne jeg lider, kunne ikke være værd. Det giver grønne hav, æbber i mine tæer. Bader i mad, slik og frugt. Ja, tung er min flugt til Hjemsøe Bugt. Nej, jeg hører ikke til dem, der hygger sig her, for jeg vil hjem. Mit efterliv her var smukt, men nu går turen lugt til Hjemsøe Bugt. Se Vampirina på Disney Junior.